Kjeld Lauritsen og Lonnies Lullaby. Det lød sgu så, det svingede så hårdt, at jeg kom til at bevæge mig mere, end hvad godt var, og fik ødelagt, eller fik mikrofonen ned. Er den stadig okay, Mikkel? Alright, nu vil vi gerne... Det tror jeg, det er godt, ellers må du sige, hold, stop! Nu vil vi gerne spille et rigtig dejligt, skønt swing-nummer, skrevet af Duke Ellington. Et pragtfuldt nummer, der hedder I'm Beginning to See the Light.